Vores hypotese er, at vi først vil skabe en limsæbe og derefter lave den om til en basisk kernesæbe. Mens vi laver sæben, skal vi passe på, at vi ikke kommer til at sætte ild til dampen, som kommer op fra svinefedt og natriumhydroxidblandingen med vores gasbrænder. Vi skal selvfølgelig også passe på gasbrænderen, og når sæben er færdig, så skal vi passe på med at røre ved den, da den er utrolig basisk. Vi har vores gasbrænder under en træfod med trådnet. Så har vi noget pH-papir, et bæreglas med vand, så har vi 20 gram palmin og 20 ml natriumhydroxid, så har vi 10 ml bioetanol, som bare er almindelig husholdningssprit. Så har vi en trakt med noget filtrerpapir, så har vi en rørpind og nogle tandstikker. Husk briller og kilde. Anbring fedtstoffet i et vandbad og smelt det på en gasbrænder. Og de 10 ml bioetanol og de 20 ml natriumhydroxid. Vores svinefedt ved at smelte. Nu er svinefedtet smeltet, så vi tilsætter en blanding af bioetanol og natriumhydroxid lidt ad gangen. Nu kan man se, at vores blanding koger over, hvilket den helst ikke skal. Når fedtstoffet kommer op og koger, udskiller det altændige dampe, så man skal passe på ikke at sætte ild til med gasbrænder. Nu skal der røres i blandingen i et kvarter, mens den står på pølse. Efter det har stået og kogt i 15 minutter, tilsættes der noget vand. Vi måler pH-værdien med et stykke pH-papir. Hvis papiret bliver blåt, er det fordi vores blanding er basisk. Det kan neutraliseres med vand. Lige nu er jeg i gang med at lave en opløsning af natriumfluorid, eller bare normalt køkkensalt, i 250 ml vand. Man skal tilsætte salt, indtil der kommer bundfald. Nu har vi vores mættede saltvand, og det hælder vi bare heroppe i. Og så tilsætter vi vores blanding. Nu skal blandingen koge videre i cirka 5 minutter. Ved at gøre det her, så ilter vi sæben, og så bundfalder den så hurtigt. Nu er der bundfald. Så skal sæben filtreres. Og for at være lidt effektiv, så har vi valgt at sætte endnu en traktor. Vi kunne godt tænke os en farvet sæbe, så vi kommer en lille smule pink farve i. Her er det, vi har filtreret fra. Så vi sæben, så alt visken kommer ud af den. Nu adskiller vi det fra vand, så det kan størkne og blive til en kompakt sæbe. Nu skraber vi sæben over i en kop. Der er måske ikke så meget. Men, her har vi så det færdige sæbeprodukt, og så ved at læse kap ned oveni, så får det en form. Sæbe har en vandelskende og en fedtelskende ende. Derfor oplyser sæben fedt. Hvis der er kalk i vandet, oplyser det kalken først. Så ser formlen sådan ud. C15H31 COO- altså sæbe, plus Ce++, altså kalk, er lige med kalksæbe. Når der tilsættes salt til limsæben, fjernes urenhederne, og det bliver til en kernesæbe. Vores sæbe er desværre forsvundet, så derfor har vi lånt en anden, og den ligner faktisk utrolig meget vores. Bortset fra, at vores er mere lyserød, og vi har også håbet på, at vores er mere fast. Når vi har gjort alt det her det er sket, så har vi fremstillet en limsæbe. Og hvis man blander den med salt, så bliver det til en kernesæbe. Altså vi tog natriumhydroxid og fedtsyre og blandede det til en sæbe, og overskydende så har vi den her væske, som egentlig skulle være H2O. Nu hvor vores sæbe den er gået hen og blevet væk, så ved vi jo ikke, hvordan det er endt med den. Men den er muligvis en smule flydende, fordi under processen, der boblede det over, og der kom vand ned i blandingen, så den blev fortyndet. Vi kunne have endt op med en sæbe, der var mere neutral og som var mere fast. Vi har også fundet ud af, at man skal bruge ekstra meget sæbe i vand med kalk i. I princippet så bliver en fedtsyre og en base altid til en salt og vand, og i det her tilfælde så er salten som en sæbe. Vi har brugt palmin og natriumhydroxid til at fremstille vores sæbe og vand. Palmins kemiske formel det er C15H31COOH, og natriumhydroxid er NaOH. Og sæbes kemiske formel det er C15H31COONA, og vand er H2O. Så palmin og natriumhydroxid, palmin, den afgiver et H, hvilket bliver til H+, og palmin bliver til
C15H31CO minus. Na deler sig op i Na og OH. Det sætter sig sammen igen til C15H31CONA og HTO. Så Na den sætter sig på her i enden, der, og H samler sig med den her over, hvilket bliver til H2 og så O.